Yes, så er det så anden optagelse. Jeg var derhen, da den stoppede, så ja. Jeg gik lige op i bussen for lige at gå ud og starte den igen. Det program her, det er Bandicam. Det kan ikke optage mere end 10 minutter, medmindre jeg køber programmet, og jeg gider ikke til at bruge penge på det, og jeg får ikke rigtig så mange abonnenter og sådan noget herinde, og den her, der er bare sådan en for sjov kanal-agtig, sådan en, hvor jeg sidder og hygger mig, og sidder og spiller nogle spil og sådan noget. Så yes. Gøre noget. Selvfølgelig bare nakke dem. Eller nakke dem. Så kunne bollet af en anden. Men jeg kan da gøre nogle rimelig gode ting. Jeg regner med, at jeg skal have noget attack damage. Jeg tror bare, ja. Så kan jeg også lige... Så har jeg lige råd til sådan en farlig elixir der. Faktisk rimelig godt at købe de der elixir der. De er rimelig godt. Kan jeg lige sidde og læse, hvad det giver, mens vi løber derhen. Men ej, det var faktisk alligevel rimelig dårligt gang af dem, at de kommer 2, men jeg kan alligevel nå at dræbe den ene og næsten dræbe den anden, og det er rimelig dårligt af dem. Det må jeg sgu sige. Altså det gode ved de der potions, det er, at du bare kan bruge dem, når du får lyst. Men jeg plejer bare at glemme at bruge dem, når det er, vi er inde i kamp. Det er sådan lidt irriterende. Og nu har han været inde med mana buff, så han kan bare hygge sig med at kaste økser efter mig. Yes. Jeg tror bare, jeg går med. Ligner en teamfight. Ja, fuck af. Lortebjørn. With precision. Så går Olaf sgu. Ej, jeg ved ikke helt, om jeg skal blive her eller det vent. Ja, prøv at gå væk. Ja, flot. Ej, virkelig. Ej, vi havde ikke regnet ud. Igen mongoler, der ikke fatter noget. De kan ikke engang finde ud af at sige SS. Hold. Se, en lever. En rage quitter. De er bare alle sammen. Jeg kan ikke... De har så lavt HP, det er helt vildt. Jeg kan bare ikke gøre noget. Hvis de går alle sammen mod mig, så dør jeg bare jo. Jeg kan ikke engang tage bare en af dem der. Fuck, latterligt. Så det er jo nu, de skal lokke. Fuck. Når vi går på dem, det er så i ordensbasser.
de blokker jo. Ja, det er flot. Så går det på ham. Ej, jo. Ah, ja, det er. Fuck, de er dårlige, mand. Hold kæft, mand. Det var ikke den kamp her. Fuck, spasser. An enemy has been slain. Sådan her skal jeg down nu. Ja, fint. Ja, det er godt lavet. For satan, kom så Jax, du vil jo gerne. Ja. Ja, så feed ham dog, du vil jo gerne. Jeg ved, du vil. Gør du det ikke bare? Kom nu Jax, du er så god til det. Spasser, der ikke fatter mig. Your turret has been destroyed. I stand resolute. Ja, næste video, der snakker jeg nok over Skype med ham, jeg skriver med. Det er en, der gik i min klasse. Han er lige gået ud af den i dag, faktisk. Det er pisse nederen. Han var en af mine meget gode venner. Det er han stadigvæk. Det er bare irriterende, han gik ud. Ja, så fat. Fuck, de spasser. Bare gå ind og gange dem. Nej, vi fatter jo ikke noget. Nej, det kan jeg så tydeligt se. Fuck, spasser. Nu stopper de fandme. Ja, fuck af, Annie. Ja, det er hygge. Ja. An enemy has been Down. shut down. Ja, okay, fordi der er så lang range, det kan jeg godt se. Så i orden, luder. Hold nu kæft. Cut them down. Kom on. Så tager vi det. Ja. Jamen, jeg kan godt se, hvorfor hun ikke blev stuntet. Det er jeg godt. Enemy